Slidte Sally, kom frem. Hvad er juvederum? Hvad skal hvad? Hvad er juvederum? Det tænker jeg, det er et eller andet i mit underliv. Det er simpelthen så sjovt, at Morten ikke aner, hvad juvederum er. Altså, hallo, er du ikke drag queen eller hvad? Jeg føler, mit hår skal være blond i stedet for i den her situation. Er det dit endelige svar? Altså, dubiderum? Juvederum. Juvederum, det er det, vi piger putter i læberne, når vi skal have større læber. Nævn 5 ud af 7 orgasmer, en kvinde kan få. 5 ud af 7 orgasmer. Jeg troede bare, der var 2. Clitoris. Anal. Ja. Nipples. Nej. En hver drag queen, selvfølgelig kender de altså i hvert fald 5 ud af 7 orgasmer, en kvinde kan få. Så bryst. Nej, jeg siger ikke noget. Det er ikke forkert, du. Så kan jeg sgu ikke huske flere. Klitorisorgasme, sprøjteorgasme, livmoderorgasmen og analorgasmen, tror jeg. Hvad er din mening og holdning til prostitution? Der er jo flere forskellige meninger om prostitution. Protis. Nej, I ved, hvad jeg mener. Snak pænt om mit arbejde. Da jeg får spørgsmål om produktion. Jeg synes, at kvinder helt bestemt selv skal have lov til at bestemme, om de vil tjene penge på den måde. Men jeg synes ikke, at mænd skal styre kvinder og handle med kvinder. Helt ærligt, jeg vil knippe for en femmer. Jeg har min egen business, og jeg styrer alting selv. Og så snyder vi jo bare lidt i skatten, ikke?